God aften alle sammen, og velkommen til. Jeg er Pia, og jeg er Palhs. I dag skal vi lave en topstjerne. Der var lyd på. Godt. Så jeg fjerner lige lyden derfra. Og så sætter jeg den lige her over min lille iPad her. Hov, nu får jeg lige rykket til det hele. Det var ikke så godt. Jeg håber, jeg kan se teksten der. Vi kiggede. Nå, skal vi se, om der kommer nogen på? Vi har jo lige et par minutter endnu, så jeg kan lige gøre de sidste ting færdige her. Hej selvsøde, og velkommen til, Pia. Jeg tror også, jeg skal lige have den her lidt anderledes her, måske herovre. Kan vi se. Den driller mig lidt her, den her iPad her. Så vil jeg håbe, jeg kan se. Måske. You never know. Nå. Lad os prøve at holde os til her. Jeg skal lige svare en her. Sådan der. Godt. Så skal jeg bare se løje her. Helt væk her. Det var jo Solvej, der vandt sidste gang. Jeg håber selvfølgelig, at Solvej hun har fået sin gevinst. Fordi jeg sendte den dagen efter. Der skulle jeg lave en topstjerne, julemand og en fugl. Jeg er så blevet enig med mig selv, at fugl og en julemand, det laver jeg ikke. Men jeg laver topstjerne i dag. Den kommer til at måske at tage lidt lang tid, men lad os prøve at se. Og ellers er folk jo velkommen til at vende tilbage. Så det var det. Og så er det aller sidste gang, at jeg bytter. Eller ikke bytter, jeg trækker lod. Men jeg laver ikke det, som der står på her. Men jeg trækker bare lod, fordi det havde jeg lovet, at til og med i dag vil jeg trække lod. Fordi fra i næste uge af, tænker jeg, vi skal lave en, eller allerede fra på søndag, der vil jeg lave en pakkekalender, I alle sammen kan deltage i. Jeg sætter et spørgsmål op, som I skal svare på, eller I skal udføre et eller andet, eller noget, og I har x antal timer til at lave det. Og så kan I være med til at vinde den præmie, der så bliver sat på højkant. Og sådan vil det være i 24 dage, hele vejen fra 1. december til og med den 24. december. Men jeg sætter den op til 24. december op allerede den 23. så vi snyder lidt. Fordi der er nok ikke ret mange, der har lige tid juleaften til at lave så meget. Så jeg trækker vinder her. Hej Hanne, og velkommen til. Jeg kaster dem her ned her. Så tager jeg den her. Lad os se. Nummer 5. Det var Rikke Bøje.
Der skulle man lave nogle gaver, nogle julero og sløjfer. Det var da nemt nok. Jeg kan godt prøve at lave et par sløjfer her bagefter, hvis der vi når det. Vi prøver. Men tillykke, Rikke. Du skal være sød og sende mig din mail, eller din adresse. Og du har simpelthen vundet den her fine en her. Også en døjlig stamp. Sådan der. Tillykke, Rikke. Og resten her ryger ud. Men tak, fordi I alle sammen gad at deltage. Det har været super, super hyggeligt og sjovt. Og hold da op, jeg har haft sved på panden, når jeg skulle lave de her ting her. Især min traktor. Den gav mig sved på panden. Men jeg klarede det. Så nu hænger den her om bagved, og jeg nægter simpelthen at tage den ned. Så I må kigge på den på filmen. Nå, det jeg havde tænkt på med den her julestjerne her, topstjerne. Der har jeg fundet noget forskelligt stoltrådsagtigt noget her. Den her, det er noget guld med noget sølv i. Der er noget sølv, og der er noget bronze, og der er noget rødt, og noget guld. Så jeg tænker, vi tager noget guld. Så jeg skal lige se, om jeg kan binde den her op engang. Det vil jeg håbe, jeg har lavet lidt mange sløjfer her, kan jeg se. Nå, det var nemt nok. Okay, vi tager guldet fra. Var det ikke den? Nej, det var den her. Den her, det var den, hvor der også er sølv i. Sådan der. Det er også svært, når det er, man propper tre snore ind i her og skal blande det sammen her med sløjfer. Jeg ved ikke lige, hvad jeg selv har tænkt. Ej. Jeg tror bare, jeg lægger dem væk. Nå, jeg sitter mig ned her. Okay, vi skal bruge den her. Så har jeg været ude at snolde. Jeg er ude at købe den her. Vi bruger kun guld i dag. Jeg tænker, at det er meget passende på en, eller som en stjerne, en guldstjerne. Der er alle mulige farver nede i sådan en her. Det smager sjovt. Så har vi også dem her. Der har jeg også lidt guld. Jeg ved ikke, om de er samme farve. Det er det sommer. Vi tager også lidt dem i tilfælde af, at vi lige står og mangler. Vi kan lige lægge dem siden af her, hvis det er. Jeg undskylder, at det rusterer sådan. Nå. Så skulle jeg have brugt en flaske, hvor det var, at jeg kunne lave en snoning op. Men sådan en flaske har jeg ikke. Så jeg sidder lige og lurer her rundt i mit lille studie her, om jeg har noget, der minder lidt om det. Og det har jeg simpelthen bare ikke. Nå, måske min vinflaske, det er jo ikke. Det er en vinflaske. Jeg har lige købt den her. 38 kroner. Jeg skulle prøve den og se, om den er god. Vi må bruge den, hvis det er så. Nå, jeg binder lige den her op, og den er rigtig, rigtig stram. Det kunne også være, at jeg lige skulle tage min... den anden her. 2 sekunder. Hvor den her munde? Okay, der gemmer sig her måske. Det var ikke den. Der var den. Super. Jeg skulle lige have sådan en her tang her til at kunne bukke den med. Sådan der. Og jeg har også en bidtang med. Jeg har nogle små perler, vi kan putte på. Og noget guldstoltråd, vi kan sy ind i. Og så skal jeg bruge min pincet. Og jeg tænker også måske min lineal. Og så bruger jeg den der fabri-tag. Fordi det er nok den, der holder bedst, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Men det må komme an på en prøve. Nå. Og husk, Rikke, nu endelig at sende mig din adresse. I en privat besked. Hej, Tina.
og velkommen til. Og Tina skriver, endelig tid og ro til at se med live. Åh, det er dejligt. Det er så hyggeligt, når I kigger med her. Så føler jeg mig ikke helt alene i verden. Ej, I plejer at være søde til at være med. Så det er jo godt. Nå, men jeg prøver lige at lave lige en lille omrokade her, så vi ikke har det hele lige her. Lægger vi dem her ud til siden her. Og så starter vi med den her. Jeg tænker, at vi måske skal starte med at lave selve foden. Så ved vi da nogenlunde, hvordan vi skal gøre det. Så jeg tænker, at vi gør det sådan her. Så kan man jo selv justere den ind, hvis det er, man vil det på sit juletræ. Jeg ved jo ikke, hvor tykke sådan nogle juletræer er. Jeg har ikke prøvet at købe juletræ selv. Der har altid været et juletræ. Men det her, det virker meget stort, synes jeg. Meget. Gør det ikke? Nå, vi gør sådan her. Ho, ho. Jeg skal ikke have nogen bukninger på her. Sådan der. Det må vist være det. Så kan vi lige justere den her ind her. Sådan der. Det passer vist meget godt med en top til et træ. Og så laver vi lige sådan en, en der er lidt lang op her. Så kommer stjernen op på den her nemlig. Lad os se her. Der er den her. Jeg tror, jeg bider den af helt heroppe. Så har vi i hvert fald en skæv top. Nå ja. Pia skriver, det du laver i toppen er den rigtige størrelse. Hvad mener du med den? Er det her den rigtige størrelse, den her? Virker det ikke meget rigtigt, eller hvad? Hej Heidi, og velkommen til. Dejligt, at du også kunne komme med i dag. Så jeg går nok bare lidt skæv ud, men det kan man vel selv rette til på sit juletræ, tænker jeg. Man skal jo vel bare have den her rundt, egentlig. Altså. Og så lige hive lidt i den sådan der. Så kommer den til at sidde på toppen der. Byt! Nå, den sætter vi lige til siden, den der, det skæve tårne piser. Vi sætter den lige herover. Sådan der. Nå, så skal vi jo forme selve stjernen, tænker jeg. Og hvis vi lige starter med lige at glatte ud her. Sådan der. Bare så godt man nu kan. Det bedste ville være, hvis man havde den der tang, der er sådan nogle flade gummidutter på. Den ville være rigtig, rigtig god til at glatte den ud. Fordi gør man det med sådan en her, der er den der laver skæremærker. Nå, lad mig se. Jeg tænker vel, vi skal vel have en stjerne, der ser sådan her ud her, egentlig. Nu prøver vi os frem. Jeg tror lige, jeg skal rykke min kaffekop her. Og så skal den være cirka i den her længde her. Og så bruger vi den op her. Jeg skal altså lige skynde mig at sige, at det er første gang, jeg nogensinde laver sådan noget her. Så tror endelig ikke, at jeg er professionel.
Og Heidi skriver, selvfølgelig, jeg elsker at se din film. Åh, tak, søde. Nå, skal vi så se her. Skal den her være i den her længde her, vel? Hvordan bøjer vi den der? Sådan der. Hvor mange er det nu, en stjerne har? Er det 5 eller er det 6 af de der vinger? Er det 5, ikke? Nu er jeg sgu da kommet i tvivl, når jeg sidder og kigger på den her. Om det er 5 eller 6. Nej, det er 5. Det kan jeg se nu. Fordi så bøjer man ned, og så har man 2 ben her. Ja, Pia skriver også 5, ja. Det gør. Det ligner godt nok bare ikke lige noget stjerneværk, det her på mig lige nu. Hov. Den skal så bare bukke lidt mere opad, sådan der. Måske. Sådan kommer til at gå. Det ved jeg ikke. Vi kan forme dem bagefter. Tror jeg. Nu ligner det næsten en tand. Au. Så op her. Og Jesus Christ, jeg har lige haft en lille dims der. Kan du godt lige se her. Nå, vi må bukke den ned over den der. Godt nok kan vi ikke forme særlig godt det her. Nå, det former vi lige bagefter. Jeg klipper lige noget af det her. Sådan der. Lad os se. Hvis vi siger, at det her, det er fiskeben. Oh my god. Okay, den her den er så måske formet lidt for meget opad her. Sammen med den der også. Skal vi se, om vi kan rette noget sådan her. Det kunne vi godt lidt. Okay, det så så lidt bedre ud, det her. Der. Og her, de skriver også 5. Super, super. Så hvis vi bukker ned her. For jeg skulle bare have lavet dem sådan der bukket ind først. Alle sammen i samme størrelse nogenlunde. Fordi nu får jeg da godt nok lavet noget væg og rod her. Bøjt. Okay, hvis vi vender den sådan her. Så skal det være toppen her. Så skal vi have en arm ud på hver sin side. Nu ved jeg godt, det ikke lige er helt lige, men vi prøver. På hver sin side, sådan der. Så skal den her lige bukke lidt længere ind af her. Sådan der. Så skal vi lige folde den der ud. Oh my god. Det skal nok blive sjovt, det her. Så det der ved stjernen. Så har vi et ben der. Den skal så også lige være bøjet lidt længere bag her. Godt, jeg skulle have foldet dem alle sammen på en gang. I samme længde, og så rykket rundt. Nå, vi skal nok få det til at virke til sidst. Nu skal vi også have alt muligt krimskrams på, så det går nok. Jeg håber bare ikke, at den bliver for stor eller for lille, eller hvordan. Hvor stor plejer jeres stjerner at være, når I laver topstjerner? Eller hvis I har en topstjerne på jeres juletræ? Hvis vi lige bukker den der. Der. Bukker den her. Ja,
ja, ja. Se så her. Nu begynder det at ligne noget. Gør det ikke? Eller hvad? Nu skal I ikke tage jer af, den er pilskæv. Vi retter det til sidst her. Nu skal jeg bare lige lave formen først. Det er altså lidt nemmere med den her pige. Til lige før jeg skulle prøve at lave en helt ny. Jeg laver lige en ny, fordi det der, det blev da godt nok noget bedre. Kludermors-agtigt noget der. Så prøver vi lige at lave dem i samme størrelse hele vejen rundt. Åh ja, det var måske ikke en dum idé, det der. Men problemet er bare, jeg ville jo gerne have, at de skulle, ja, hvordan ville jeg have, at de skulle have været samlet inde i midten med noget stolsrød rundt om. Det ved jeg ikke, om det giver mening. Jeg giver det lige one more go, og så må vi lige se. Så der er vi lige sådan et knæk her til at kan bukke med. Jeg kan da godt se, at jeg var overhovedet ikke god til det der. Så hvis vi siger, at vi bukker ned her. Fordi hvis vi bukker dem på den her måde her, så har vi dem jo næsten lige lange, jo, ikke? Så er det måske bedre at håndtere, tænker jeg. Det var to. Okay, den her bliver godt nok meget lille. Det går ikke. Jeg laver de der trekanter, som Hanne siger. Vi prøver. Så skal vi se, om jeg kan finde ud af at lave det her. Vi strækker lige ud her igen. Jeg kunne selvfølgelig også lige hurtigt tegne en stjerne på et stykke papir, på et A4 papir. Helle skriver også, du skulle måske bruge et der målebånd, inden du bukkede. Ja. Det skulle ikke have løb. Jeg kommer lige med et stykke papir med et øjeblik, 2 sekunder. Her. Og husk lige, jeg er ikke særlig god til at tegne. Så hvis vi siger her, vi har en opbørg her, og så er midten her, som det så skal gå ned her, så bliver det her godt nok også meget småt, hva'? Men det er da nogenlunde sådan, en stjerne skal se ud, er det ikke? Jo. Vi vender den lige op. Vi laver 2 trækker der. Så prøver vi lige at gøre sådan her. Det er også for småt. Så bliver du godt nok en lille stjerne. Godt, man har meget papir. Hvis jeg så også tager den her. Det ligner mere en jødestjerne. Det går ikke. Vi har en top her. Så har vi et ben her. Dem kører vi ud i et vinkel her. Ej, hvad er det dog, hun har sat mig ud i hende Solvej. Og her, der skal vi så have 2 arme ud.
Åh, det ser da meget rigtigt ud, den der. Gør den, ikke? Sådan. Bop, bop. Det der er også en meget passende størrelse, er det ikke? Jeg ved ikke engang, om I kan se den. Her. Det skal selvfølgelig bare være nogenlunde lige lange, selvfølgelig. Vi prøver bare at gøre sådan her. Og fornemme nogenlunde, om de er lige lange. Ja, det ser meget passende ud, det der. Det laver jeg. Så laver jeg den simpelthen efter den der. Så gør vi lige det, at vi laver den lidt længere, end hvad den skal være, ikke? Her. Så har jeg noget at bukke den på. Der. Går de meget lige ud til siden? Går de ikke lidt ned? Her måske. Så kan de da lidt mere ned her. Sådan der. Var det bedre? Vi starter her. Så skal vi have bukket her. Sådan der. Så går den hele vejen dernede til. Så sætter vi den her. Det bliver altså ikke nogen helt spidse buk her. Der. Hun skriver ikke ned, men op. Jeg synes, den er flot, sådan der. Jeg prøver her, Pia. Og nu er det ikke mig selv, Pia, jeg snakker til, men Pia, der sidder og kigger med. Og rigtig skriver, at den er fin. Okay, super. Vi prøver at kaste os ud i det. Det er jo ikke ligefrem noget, jeg har siddet og lavet hver dag, det her. Og jeg håber ved Gud, at Solvej, hun sidder og kigger med. Det er hende, der har valgt det her jo. Så det håber jeg. Ellers får hun en skideballe. Nej, det er altså kun en joke. Det får hun altså ikke. Hun får en kærlig, sjov skideballe, hvis man kan sige det sådan. På en kærlig måde. Og for pokker. Man skal ikke have fingrene ind imellem og trykke sammen. Den her også lige lidt højere op. Det er noget værre end det her. Så skal den her også lidt højere. Sikkert arbejde. Det er lige før jeg vil sige, at den er værre end min traktor. Den her. Det er lige før. Jeg skal lige have fået den her ud her. Sådan der.
jo, vi skal bruge den her, når man har den. Nu skal den jo lægge sig ordentligt, den her. Lad os få den altså med mig at bestille her. Hold til lige op. Byt. Den bliver noget højt deroppe. Det er der ikke nok at være. Og så går vi der. Og så går vi her. Jamen lidt, så var jeg ved at bede den over, kunne jeg mærke. Sådan der. Nu hænger den her fast. Sådan der. Prøv lige at rive den lidt længere ud af. Jeg prøver lige at lægge den ned. Igen. Her, det passer fint. Der passer også fint. Det er også okay. Og dernede. Så kan vi rykke den der. Rykke den der ned. Og det er til at sidde og grine af mig. Nu klipper jeg bare lige noget af her. Fordi nu kan jeg godt se, at den er lidt længere, end hvad den skal være. Og den skal bukkes der. Sådan der. Prøv at se her. Nu har vi jo næsten en stjerne. Hvad siger I så? Ja. Alle gode gange tre, ikke? Så gør vi det bare lige sådan her. Folder dem bare ind over hinanden her. Og det hjælper rigtig meget, hvis man bruger sit værktøj. Uden at bruge sine fingre selvfølgelig. Eller lad det gå ud over sine fingre. Nu skal jeg lige huske, at den skal gå ind af. Det var meget pænt før, inden jeg fik lavet det der bukning der. Jeg skal også bare klippe op her. Sådan der. Til jeg har en stjerne. Den er ikke perfekt, men den er ligesom her næsten. Næsten. Og så ser vi bare, at det her det er bunden. Så skulle vi næsten have lavet den der lukning der. Skidt pyt. Man skal ikke kigge så meget på den, jeg har lavet her. Bare kig på den, når den ligger ned på papiret her. Jeg synes ellers, jeg havde fået den godt med alle steder her. Kom helt derhen til alligevel. Nå, det bliver sådan her. Lad os se, om vi godt kan få den pæn alligevel. Det tænker vi godt kan. Åh ja. Så tænker jeg lige, at vi kører nogle. Skal vi køre nogle af dem her henover, eller skal vi lige prøve at se? Altså, jeg havde en lille forestilling om, at den skulle gå ud her og ud her. Skal den så gå ud til hver sin side her? Det skal den nok. Det er svært. Ja, jeg prøver lige noget her. Jeg tager den her nede fra. Og måler lige op her. Nu kan jeg jo ikke rigtig svejse eller noget i den stil der. Men jeg kan jo. Ej, det bliver sgu nok også for meget. Vi tager det tynde stoltråd i stedet for, fordi det bliver sgu nok for meget med det her tykke noget her.
Vi tager den tynde her i stedet for. Så det er ligesom, at jeg syr på den til at starte med. Sådan her. Jeg tager lige en ordentlig chat her i. Hanne skriver, at den er fin. Og Hanne skriver, at alting er jo ikke lige skæve instanser. Eksistenser. Skal der også være plads til. Og Helle skrev, det tog altså kun en halv time. Tak fordi du er så optimistisk, Helle. Det er jeg så glad for. Nå, vi starter ned på bunden af her. Vi vil lige den her rundt om her. Sådan der. Og så kører vi den op her. Kan vi lige se her. Det er op til. Op til toppen. Det er det bunden af vores halløj. Det er toppen. Og der kører vi den så også lige rundt om her. Det er da godt, at jeg ikke skal ud og sælge på et marked med den her stjerne her. Fordi at, så vil de nok forlange at få penge for at få den. Og så kører vi den lige ned igen. Og lige op igen. Det vil slet ikke være deroppe. Skal den bare. Og så hvis jeg lige kører den rundt om her. Jeg prøver lige at køre den rundt om nedad her. Så er det selvfølgelig lige først her. Og nu har jeg gjort til, at min killing ikke kan komme på mit bord mere. Jeg turer simpelthen ikke med alle de der ting, som der lå på mit bord, når det var, jeg skulle filme. Tænk, hvis jeg lige vendte hovedet bare et splitsekund, og han måske lige var gået ind i en saks eller en kniv, eller... Ej, det ville jeg slet ikke ture. Så det er adgang forbudt. Og han hopper heldigvis aldrig op på mit arbejdsbord, så det er jo dejligt. Hanne skriver, men øvelse gør jo mester. Det er efter 10 stykker, ser det nok rigtig godt ud. Altså med andre ord, så ser det her ud af helvede til. Tak, Hanne. Ja, lige præcis. Det kræver noget øvelse. Det er ikke en julestjerne-mækker, jeg ligefrem skal være. Og så klipper vi lige den her op her. Sådan der, så har vi sådan en der. Så er det spændende, hvad vi så gør med alt det andet. Gør vi det samme. Vi siger op her. Sådan der. 3. 2 gange kun. Og så ned. 1. 2. Og lidt. Der. Sådan der. Vi skal nok lige sætte den her væk. Så går vi hen til den næste. Tag den oppefra. Det er, vi skal gøre det nedefra egentlig her. Vi vikler den godt rundt om de her sjove dimser her. Sådan der, og så kører vi den op her. Og vi kører den lige rundt om indeni. Hov, det gad den ikke. Den hoppede simpelthen fra, eller hvad? Nej, den blev siddende dernede. Det var bare heroppe, den ikke gad. Okay, sådan der. Nej, hold op nu. Hold fast. Sådan der. Og så kan vi på den anden side af den der. Oho. Nu kan jeg godt forstå, hvorfor det ikke blev sovnet her. Jeg fik jo bade i den her. Skal vi have den løsnet her igen, jo? Det er noget værre rod.
Hvor mange kigger egentlig taget med? Det kan jeg slet ikke se her på. Er der nogen, der kan se det? Ikke fordi det gør mig gladere eller sure, hvis der er. Der er nogen, der ikke kommer på, og nogen, der er på. Og det kunne bare være hyggeligt at lige vide. Det bliver ved med at gå ned på den anden side. Nå, vi tager den der. Og så holder vi fast her. Og så kører vi den bare rundt om her. Hele vejen op. Vi er 5. Okay. Det er da også hyggeligt. Hvordan kan I se det? Hvor ser I det henne? Jeg kan ikke se det. Jeg kan bare se, at der står live og ikke andet. Sådan der. Jeg skulle ellers gerne have den nogenlunde på midten, ikke? Det er værre nøglearbejde, det her. Så lige der, vi gerne kommer sådan der. Og rundt her på oven. Der er et øje. Så står det i mit øje. Når det er det, det betyder. Okay. Jeg har aldrig vidst, hvordan fanden jeg så, hvor mange der var med. Jeg plejer bare at kigge på, hvem der plejer at skrive, og når det er, der kommer nogen på. Så kan jeg jo se, når det er, der er nogen, der hopper på. Men jeg kan aldrig se, hvor mange. Men okay, tak for det. Så ved jeg det. Men så er vi ikke så mange, men hyggeligt alligevel. Se. Ja, ja. Så tager vi den næste derovre fra, tror jeg. Så har vi taget den for alle. Nej, vi har ikke taget for alle de små. Så den her. Nu kunne jeg se, der kom ind på. Hej Lene, og velkommen til. Se vi lige om her. Sådan der. Jo, den skal hele vejen op. Sådan der. Og så skal vi lige have lavet et eller andet sjovt herop, så vi er sikre på, at det holder. Sådan der. Så er vi om på hver sin side, og så går vi på den her igen. Sådan så den er på hver sin side af, af midten her. Nu var det heller ikke så længe, så er der kursus. Det er lige rundt om hjørnet.
Og hold nu fast, hvor har butikkerne bare været søde og gavmilde. Hold nu op, og har vi fået nogle lækre gaver af dem, altså. Det er jo helt, helt vildt. Jeg sidder og snurrer det op igen. Så er det sgu da derfor, jeg aldrig bliver færdig her. Oh my god. Ej, det skal altså de have en tår, man kan op på det her. Skål. Læg nu lige mærke til den røde baggrund her. Jeg havde tænkt mig, at den skulle have været som baggrund, eller som cover på en junk journal, jeg skal have lavet. Det er mit design team projekt fra Louise Einzel. Men jeg synes, det er rigtig fint til at kan have som baggrund, når det er, at vi skal lave alle de her konkurrencer. Når det er, jeg trækker lod og sådan noget. Det er jo rigtig juleagtigt. Pia skriver, ja, jeg glæder mig. Jeg glæder mig også. Hanne skriver 7 sammen med. Jeg kan kun stadig se 6. Og så kommer der en helt ny med ind, som aldrig har lavet kort før. Hun er helt ny, skriver hun. Så det er jo lidt spændende at tage hende under mine vinger her. Det bliver så sjovt. Så I skal være søde ved hende. Ikke alt for meget blade. Vel, Pia? Og vel, Hanne? Så er vi oppe i toppen her. Sådan der. Og så kører den bare ned. Nej, der er ikke så meget her tilbage. Så kører den bare ned her igen. Sådan der. Ja, ja, ja. Vi nærmer os med hastig skridt, ikke? Nu kan vi da begynde at trykke dem nedad, sådan så de får en rigtig person her. Sådan der. Godt. Vi tager den næste. Så kom Helle på os. Hej Helle, og velkommen til. Hov, det er her. Ja, I er da altid søde, når I ellers ikke mobber. Jeg er også rigtig spændt på, hvordan Kiss, hun også er inde i her. Jeg tror, det kommer til at blive skide hammerende sjov. Med jer tre gamle madammer. jeg elsker at være den yngste. Nå, så har vi også en her. Hanne skriver, at jeg skal nok være sød. Det ved jeg. Og Heidi skriver, at det skal der nok gå i jo nogle søde piger, så hun skal nok føle sig godt tilpas. Det tror jeg også. Og hvor er det ærgerligt, du ikke kan komme, Heidi. Du skulle bare have lavet julehygge med din familie den her weekend, der har været jo. Og været meget bedre. Så du også kunne have været med. Jeg tror, mine fingre er trætte allerede. Jeg har siddet og taget billeder hele dagen og sat op på Facebook i min salgsgruppe. Og hold nu fast, mander. Der er meget derinde nu. Men det krævede lidt af en oprydning.
Sådan der, så kører vi den op på den anden side der. Sådan der. Ho ho, så kan du godt blive det op. Kører ned her, og så begynder vi at dreje rundt. Der er det altid noget med det her stoltråd her, det er, det er så taknemmeligt, altså. Det er ikke tykt, det er heller ikke tyndt, men det er stærkt som en i satan. Så det er jo dejligt. Så nu skal vi lige passe på alle de her mange ben, der strider rundt her. Nu skal vi jo have viklet den helt ind i alle benene. Så jeg kan også sy med den. Men til gengæld, har du først fået lavet en bugning, eller en bukning, eller et eller andet, så er det godt nok svært at rette op med den her. Det er en ulempe. Ja, du må komme med en anden gang. Jeg har jo planlagt, at i det nye år, jeg skal lige have fundet den helt rigtige dato, så laver jeg mixmedia. Der er der en del, der har spurgt efter det, fordi de vil rigtig gerne lære det. Og så er der en, der har spurgt mig, om jeg er professionel. Og der har jeg sagt nej. Det er jeg bestemt ikke. Men jeg synes selv, at jeg har et godt tag på det, jeg laver. Af de forskellige ting, og jeg ved, hvad de kan bruges til, og så videre. Så blev der spurgt, om jeg så lavede et bevis på, at man havde været her. Det har så sagt, nej, det gør jeg ikke. For jeg er jo ikke professionel. Så synes jeg heller ikke, at jeg kan tillade mig at give bevis på, at I har deltaget i mit kursus. Altså, I kan få det på skrift, om I har været her. Men ikke, altså, jeg kan jo ikke give jer en specifikt uddannelse. Men det vil hende her altså gerne have. Så jamen, det kan jeg ikke, desværre. Det blev hun sådan lidt fornærmet over. Fordi når man nu deltager i et kursus, så vil hun også have et bevis for det. Så ja, der er mange, der ikke gør det. Der er mange, der ikke giver bevis selv i hobbybutikkerne, altså. Det giver sgu da heller ikke noget. Så det er sådan lidt øv. Og piger skriver, håber det bliver en dag, hvor jeg kan. Jamen jeg regner med, at det bliver enten i slutningen af januar, eller også i starten af februar. Midten af februar må det være, fordi i starten af februar, der skal vi jo til det der scrap-hygge i København. Med NHH Design. Åh, der rører jeg lige helt ud af flimmerkassen der, undskyld. Men jeg er da ked af, jeg, hvis hun kigger med her, så er der på et eller andet tidspunkt, så er der ked af, at hun har tolket det som om, at jeg er professionel. Men jeg synes både mine priser og det, I får udleveret, det matcher overhovedet ikke sammen, fordi I får der meget mere, end hvad I betaler. Og sådan har det jo altid været. Og det er jo fordi, jeg kan godt lide at forkæle, og jeg kan godt lide at lære fra mig. Men altså, hun må da godt komme med på mit kursus, altså, selvom det ikke er med bevis. Ja, det er ikke engang liv, Heidi. Heidi skriver, at beviset må da være det, hun får lavet. Det er sgu ikke engang liv. Sådan kan man godt sige det faktisk, ja. Uden at være næsvis på nogen som helst måder. Der kom lige en bil. Du, kunne man lige høre. Åh, ja. Den gider ikke rigtig at blive siddende her. Det er lidt irriterende. Prøv lige at lægge den her.
Gør så lige, lad vandet sidde fast. Hanne spørger, hvad ville hun dog bruge det til? Det var jo, fordi hun så regnede med, at jeg kunne give hende det her bevis på, at hun har taget det her kursus, så hun så også er professionel. Ligesom så mange andre er. Men det er jo det, som jeg synes, der er fantastisk ved den her hobbyverden. Det er, altså, vi er jo ikke uddannet som sådan. Mange af os. På, inden for det her område. Altså, jeg er jo cocktailer og bartender, så... det har ikke meget med det her at gøre. Og så har jeg været frisør. Og så har jeg haft min eget telemarketingsfirma, så... ja. Jeg har lavet lidt af hvert. I mine unge år. Nu er bare gammel og slidt. Pige skriver, alle scrapkurser er da hyggelusser. Hyggelusser? Kurser. Har aldrig fået et bevis, når jeg har deltaget på et. Og han skriver, OK. Jamen, jeg har heller aldrig fået et bevis på det, som jeg har været på kursus i. Jeg har da også været på nogle forskellige kurser efterhånden. Der er forskellige kurser, jeg har været på to. Sig det ikke højt til nogen, vel? Nå, skål i kaffe. Vi skal se, at jeg kommer videre. Hov, vi mangler stadig en. Ej, jeg troede lige, vi var blevet færdige. Og Hanne skriver, jeg er butiksguldsmed. Det har jeg bevis på, hihi. Jeg har også masser af beviser. På, at jeg lever, altså. Nå. Tager vi lige den sidste her, så begynder vi at pynte den, så den bliver fin. Og vi skal også have vores fine bund her på, vi har lavet. Sådan der. Så kom der en Lone på og en Rut på. Velkommen til I to. Der I kunne finde min vej. Heidi skriver, jeg vil sige, af egen erfaring er du god til at lære fra dig, så er det jo op til hende, hvad hun får ud af det. Tusind tak, det var sødt sagt. Jeg går også ud fra, det er derfor, at I forskellige melder jer til på mine kurser, fordi jeg kan det der. Jeg kan bare det shit. Nej. Oh my god. Jeg tror virkelig, jeg er træt i dag. Jeg skulle også filme her tidligere i dag. Det måtte jeg da pænt lige opgive alt om. Fordi at mine to katte begynder at lege sammen. Med Lucy. Så der var slet ikke ro på i hele huset her. Og det tog sådan cirka 45 minutter, før de stillede af. Så siger jeg, så venter jeg sgu bare til i morgen. Ingen problemer der. Jeg skal i gang med at lave nogle film på dansk. Hvor jeg laver mit junk journal. Jeg viser, hvordan man laver det fra start til slut. Og det er den der jule junk journal. For mit design team projekt for Louise Heinzel, jeg skal lave. Og det vil jeg jo gerne dele sammen med jer. Ja, alle sammen. Så nu vil vi se, hvad det bliver til. Jeg har nemlig fundet alle tingene frem, jeg skal bruge. Og Hanne skriver, enig Heidi. Og så kom Lisbeth på. Velkommen Lisbeth. Lisbeth er hende, der holder scrap-hygge her i foråret. Hvor er det nu, vi skal op? Vi skal op der. Godt. Jeg bliver lige forblændet her, alle de her mange
snore her. Og det har jeg også meldt mig til. Det koster 500 eller andet. Og så får man både mad og drikke og holdt op, altså kaffe og så videre. Det er så fornemt. Det glæder mig meget til at se. Hvad jeg har hørt nogen sige, så skulle det gerne være nogenlunde det samme som, hvordan Scrapmania var i gamle dage. Og der var jeg jo ikke med. Så, og det her bliver jeg holdt nede omkring Næstved. Det er i... Hvad er det nu, det hedder? Ja, det må hun selv lige fortælle, hvis hun kommer til at blive. Kan måske lige sige hej eller et eller andet, Lisbeth. Ellers har jeg sat et link op til hende. Inde i min gruppe. Og man køber billetten via Luna Hobby. Og jeg, der kommer her i weekenden, I får en brochure, som Luna Hobby har givet mig med. Jeg har lov magle, der var det, jeg. Rigtig, Hanne. Og det er til mig. Og det begynder da at blive lidt pæn med stjernen nu. Det synes jeg, altså. Hvis jeg godt må være lidt selvfed en gang imellem. Det bliver da lidt fin. Jeg kan lige have drejet den der anden vej her. Det kunne jeg ikke. Jeg prøver den her vej her. Det er omkring, hvordan mine fingre de fungerer, når jeg holder dem på den ene og den anden måde. Mit håndled, den er blevet lidt mærkelig. Fem kilometer fra Næstved. Jeps. Skal du med, Hanne? Jeg får i hvert fald chance til at køre mig derned og hente mig hjem igen, selvfølgelig. Det gør han gerne, min søde mand. Han skal være sikker på, at han får sin kone hjem igen, nemlig. Tak, Heidi. Ej, jeg synes da også, det bliver sådan rimelig godt nu, altså. Men det var bare meningen, at jeg godt ville have haft en dut ud af her. Og så også en dut ud af her. Men jeg tænker, man kunne måske lave den bare en lille smule højere her. Hvis det giver mening. Jamen var det ikke... Nå, jeg troede, det var det der til februar, du skulle noget. Nå, ej, hvor øv. Så kunne jeg både klippe af dig både til februar og maj måned. Nå. Jamen, så må jeg da bare holde nogle kurser ind imellem. Eller holde noget scrap-hygge ind imellem. Au, for pokker. Au, au. De er altså rigtig dumme, de der. Så. Se så. Et stykke sjov stjerne. Vi skal lige have en tår kaffe. Det må vi altså ikke glemme. Nå. Kan jeg lige have min fod lidt højere op her? Jeg plejer altid at have en fod op under mig, når jeg sidder. Fordi så bliver jeg lidt højere. Så kan jeg bedre nå bordet, i stedet for at jeg skal sidde ligesom en dværg. Åh ja. Nå, vi starter. Ta-ta-dam. Og så tænker jeg bare, at jeg kører det hen over, og det fedeste ville faktisk være, hvis det var, man havde... Gud, det skulle man da bare gjort det i stedet for. Hvis der havde været noget snor med sådan noget dims på her, men det havde jeg desværre ikke noget af. Men jeg købte dem her. Så jeg tænker, at vi starter herinde på midten af. Bare lige
laver sådan nogle små nogle her ind imellem halvøjerne her. Watch it. Bare sådan, så vi får skilt dem bare en lille smule ad. Og så får vi nemlig den lille forhøjning ind i midten. Og det vil vi gerne have. Eller, det vil jeg gerne have. Der er en derinde. Ja. Undskyld, jeg sådan kom ud af skærmen en gang imellem her. Nå, nu synes min hund lige, at han skulle lægge med foden oven på min fod. Det var godt. For den der varmede ekstra meget. Hov, jeg får presset alt for meget sammen her. Hallo. Hov. Den. Sådan der. Nu tror jeg snart, jeg har været inde i dem alle sammen her. Jeg mangler lige ind igennem der. Sådan der. Så kan vi lige køre ud her. Nej, det gør vi ikke. Vi kører den op her, tror jeg. Det gør vi ikke. Hvor er vi henne? Vi har inde i alle sammen, så skal vi bare køre op af her. Så giver det også lige lidt mere stabilitet her. Sådan der. Og så kører vi den bare ned af her. Sådan der. Vi tager en mere. Vi ser, hvor mange vi har af de her. 1, 2, 3, 4, 5. Det ser være de der. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Så har vi stadig nogen, vi kan gøre. Åh ja, vi har også nogle af de andre her. De små her. Dem kan vi også godt bruge. Vi kører op her. Det der øve, at folk ikke lige siger hej, når de kommer ind. Bare lige inden de går. Man behøver jo ikke at skal bruge sin stemme. Bare lige skrive hej. Det er da dejligt sådan noget, når man lige får sådan en lille hilsen. Jeg ved ikke, om I hørte med fra start af, men hov, jeg skal ikke gå ned af den der samme der igen. Men jeg laver ligesom en pakkekalender i december måned her fra 1. december, og så til den 24. Det vil sige, for den 24. den laver vi så om den 23. i stedet for. Fordi jeg kommer med enten et spørgsmål, eller man skal lave et eller andet, eller noget af den stil der. Og så juleaften, tænker jeg, der er der nok ikke ret mange, der har tid til at lave noget. Det har jeg i hvert fald ikke selv. Det er mig, der skal holde jul i år. Sammen med mine forældre. Så det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Og Pia skriver, lufter lige i hunden, altså bærer om lidt. Super, super. Jamen, jeg har simpelthen gået rundt, imens jeg havde ryddet op herhjemme her. Og fundet nogle fede ting, som jeg tænker, at det er noget, der ikke har været brugt før. Og så tænkte jeg, så kunne man jo lige så godt lige lave en sjov hyggestund med jer.
her i december, og så forkæle jeg lidt. Men vinder man én gang, så har man altså ikke mulighed for at vinde mere. Jeg synes, der skal være plads til alle. Men kan jeg se, at der er ikke ret mange, der deltager, så får alle lov til at deltage en gang til. Nej, ved I hvad? Jeg gør det, at alle får lov til at deltage, uanset hvad. Så man kan deltage lige så mange gange, man vil. Det har jeg lige besluttet mig for. Og jeg sidder og gør det helt uden for skærmen her. I skal sige noget. Jeg sidder bare lige og falder lidt i staver, som om I sidder lige over for mig. Og sidder og smalltalker her. Så putter vi lige den her på hernede af. Åh ja, det er godt nok noget af et projekt, jeg har givet mig selv her. Har I ellers fået lavet noget julepynt? Til hjemmet eller jeres juletræ. Det er rigtigt, han skriver. Man har et standpunkt, så man tager et nyt. Det er sgu ikke engang en liv. Dem har jeg tit. Det skal man, når det er, man er gift med en lastbilchauffør, tror jeg. Åh ja, nå, næste. Kører vi den op her, sådan der. Så mangler vi kun lige en af dem her. Og så kan jeg se, så kan jeg begynde at lave krydsninger hen over hinanden her. Den bliver da fint nok alligevel. Selvom det var nok ikke lige helt sådan, jeg havde regnet med, den skulle være. Men sådan er det. Man kan ikke altid få det, som man vil. Hanne skriver, at jeg laver ATC. Er lige kommet i tanke om. Plus min idé, der skal udføres, det skal være klar fredag. Uha. Ja, så har du da godt nok travlt. Har du forresten modtaget mit ATC-kort, Hanne? Fordi jeg har sendt til jer alle sammen. Jeg ved bare ikke, hvor langt det er kommet i systemet. Sådan der, se. Ja, det begynder lige noget nu. Skal vi bare have fat i den sidste her? Ho,
Jeg mangler også at proppe den der på. Nå. Der fik jeg da lige en besked. Se om det er noget, der er vigtigt. Det kan godt lige vente lidt. Hanne, hvis du ser med, har du modtaget mit ATC-kort? Jeg ved ikke, om hun har røget af sin computer. Hun er lidt uheldig med sin computer. Jamen, så ryger hun af. Du har ikke fået det endnu. Det var lige godt sagtens. Okay. Men tak fordi du lige svarede tilbage der. Sæt mig mærkeligt. Nå. Jeg må lige give det et par dage mere, lige se, om det så kommer. Fordi jeg har sendt rigtig, rigtig meget post afsted nu her. Stort set til alle mine penneveninder har fået. Og mange, som der også er i gruppen, har også fået. Og så dem, der på design team for Louise Heinzel. På det team, der har jeg også givet nogle happy mails, men det har I jo kunne se ind i gruppen. Ja, du skal endelig ikke sige noget for højt, at om den er for sød eller hvad. Fordi så er det går galt, Hanne. Det ved du. Jeg skrev, kom lige ind i billedet igen. Jamen, velkommen tilbage. Hvor har du været henne? Nå, skal vi lige se her. Vi mangler jo her. Så jeg tænker, vi måske lige prøver at bukke rundt om den her grimme en her. Så kører vi op bag her, hvis den vil det. Det vil den ikke. Det var lige godt. Irriterende. Vi prøver der. Vil du så gøre det lille vand? Ja, nu vil den godt. Super. Vi skal jo lige have dækket alle de der kanterne her. Og bliver den bare vind og skæv. Oh my god. Nå. Nå, det var mig, der var lige uden for billedet. Okay, undskyld. Jeg tror det var dig. Måske du har været ude at ryge eller et eller andet. Ja. Jeg vidste ikke lige den skarpeste kniv, vi skulle åbne i dag, hva'? Men hvornår er jeg det? Det ved jeg sgu ikke.
Så. Au. Jeg skal lige passe på med at trykke for hårdt ind på tingene, når jeg ikke lige ved, hvad der er bag de her dutter her. Prøv lige at se, hvor meget det fælder. Det er godt til et checkerkort. De kan checke. Hold nu op. Og det begynder da at ligne lidt, synes jeg. Jeg skal prøve at lægge den her. For at se. Men der er ikke så meget. Men vinterskiver er den i hvert fald. Vi skal lige have den her ind her. Et eller andet sted. Der måske. Sådan der. Jeg putter limen på. Herinde til sidst. Nå, så tager vi lige sådan en her. Fordi nu har vi nogle stykker, der ikke er noget på. Kan jeg lige finde den der kremterne der? Den har vi dækket til. Godt. Jeg tror, vi tager herfra. Vil vi lige den anden vej her? Ingen vej rundt her. Og op her. Så tager vi lige den her først. Mere. Sådan der. Og så kører vi den lige rundt her. Så kører vi den. Hvordan gør man det her? Den skulle være stoppet dernede jo. Du gjorde forkert. Ved du hvad? Vi klipper lige. Det gør ikke noget. Vi skulle have været sluttet af hernede, jo. Fordi så kan vi køre ind over her. Ned under. Over her. Ned over. Sådan der. Ja. Sådan så vi får ligesom en kant rundt her. Sådan der. Hov. Der er vi udenfor igen. Sådan der. Så bliver den næste her. Så kører vi den lige oppe fra, i stedet for. Fordi så dækker vi lige også den her med det samme. Hanne har skrevet, du er ret god til at få noget for hånden. Det må jeg lære. Hvad mener du, sød Hanne? Jeg synes ellers, der går rigtig mange timer og dage, før jeg sådan rigtig kommer i gang med at lave noget. Okay, nu har jeg også lige haft en dum periode i noget tid her. Det er ved at vende. Det tager bare ufattelig meget tid. Det der med at tage billeder og så videre. Nå, men så kan vi så hernede for det der hjørne deraf. Og ind her.
Og så kører vi den over. Her. Sådan der. Og så kører vi den lige op her. Nå, jeg skulle lige se, hvad klokken er. 9:30. Oh my god. Vi har allerede været i gang i 1,5 time, søde venner. Pui. Så kan jeg godt forstå, at jeg har det. Mit skrog her. Vi klipper lige den her dutte af her. Oh, den er en vej. Sådan der. Og så tager vi lige her. Ind over der. Bukker ned. Wait. Bukker ned. Wait. Og så kører vi den her ind under. Og ovenover. Sådan der. Og nedenunder. Så kører vi den fra det der hjørne og ned til midten der. Først lige op der, ned her, sådan der, og så kører vi den op på den anden side, sådan der, og den kører vi lige ned igennem her, op her. Og så kører vi den lige op her, sådan, så vi også får noget på den her hætter. Og så er vi sommer ved at have en stjerne, kan I nok se. Den bliver da meget sød. Ikke den flotteste, jeg har set, men den bliver da meget fin. Nu var det også bare en idé til, hvordan I kunne lave jeres topstjerne. Og det her, det er jo noget, som børn også sagtens kan sidde og lave. Så er de da i hvert fald beskæftiget, i hvert fald i 2 timer. Tænk så meget at starte 2 timer om at lave den her. Oh. Sådan der. Nå, så tager vi lige her. Bare lige her på midten og lige bukker op her. Sådan der. Bukker den ned her. Så skal den på midten der. Og så den her op her. Sådan der. Og vi træder den lige rundt et par gange her. Eller i hvert fald en gang her. Det er fint nok med en. Fordi vi skal jo ikke lave den hænder her, så ser det jo farligt ud. Sådan der. Så tager vi den hen ved den næste her. På midten. Kør den nedunder. Sådan der. Sådan der. Og lige rundt om her. Det ligner snart bare guld, guld, guld. Jeg tror ikke, jeg skal lave noget med guld de næste par dage. Nej, på lørdag skal vi lave noget med sølv. Hov, der mangler noget herinde, kan jeg se. Det må vi lige have lavet om på. Vores nye nuance kommer til at hedde rød og sølv. Det var ellers min mening, jeg ville have rød og guld. Men så ændrede jeg lige mening. Man skal jo ikke være ens med alle, jo, tænker jeg, fordi alle de kører rød og guld. Så siger jeg, nej, nej. Vi skal lave det anderledes. Men man kan jo godt bruge det guld, der måske ligger med, eller man selv tager med, eller hvad man vil. Det bestemmer I.
Det er jo trods alt jer, der skal lave jeres eget kort, jo. Det skal jeg ikke. Jeg skal bare sidde og kigge på. Nej, jeg skal også lave et sammen med jer. Sådan der. Og så laver vi lige en hen over her. Ej, min tommelfinger, den er helt ødelagt efter at prikke på de her her. Der er mange spidser, skal jeg lige så sige. Ej, vi mangler også en derovre. Ej, jeg troede lige, det var den sidste, det her. Så er det den sidste af dem her. Så skal vi bare have gang i noget af det tynde ståltråd igen. Fordi så skal vi lige have proppet lidt perler på, tænker jeg. Der er der stadig noget her? Det var da mærkeligt. Nå. Sådan der. I blev så stille lige pludselig, jeg er faldet i søvn. Skal vi lige prøve at lægge den her herned? Se. Nå, nu finder vi lige perlerne her. Her. For nu skal vi til at sy. Jeg tager den ikke så lang, men jeg tager den til gengæld dobbelt. Tror jeg. Han skriver, at vi bunder bare det arbejde. Som et eller andet, som en børnehave kunne have lavet. Nå, lad mig så se, hvad gør vi, Og jeg tror, at jeg tager det her stoltråd her. Og jeg tror, jeg starter oppe, når jeg jeg starter herfra. Inden lige midt i her. Velkommen tilbage, piger. Ved du hvad? Folk de har simpelthen siddet og sovet, mens du har været ude med hunden. Hvad er det for noget at sætte i gang i den igen, hva'? Nå, jeg kan den ind igennem her. Sådan der. Så tager vi lige et par perler her. Jeg har taget to. Det behøver ikke at være to. Det kan også være fire, det kan være fem. Det kan være mange ting. Det kan være store perler. Men nu har jeg bare ikke lige nogen store perler. Jeg tænker to, det kunne være fint. Det er to små. Okay, den her den er alt for lang. Jeg halverer den lige her. Det ser ikke til at styre. Sådan der. Det kan vi lige væk her. Og vi kan nå der til. Sådan der. Så tager vi to på igen. Perler op. Der er mening med, hvorfor jeg ikke er sådan en perlebørge. Der. Så sætter den bare ind tilfældigt.
hvor jeg lige synes, at der skal være et par perler. Og så springer jeg bare lige lidt over her, så sætter jeg noget op her. Men jeg syr dem stadigvæk ind imellem de her, så der kommer nogen ind imellem her. Ikke? Jeg ved ikke, om vi kan se dem. Her. Så ned her. Oj, ja. Jeg tror sørger mig, at jeg skal i seng lige efter den her. Nu når jeg skal lige lægge den op på YouTube. Jeg har også lige lagt mærke til, at der er kommet flere til nu på YouTube. Det er så, det er så dejligt. Der faldt lige en pære ned på gulvet, kunne jeg høre. Jeg skyder med skarpt. Pas på. Godt, du ikke bor over på den anden side her, eller her. Vi prøver lige en gang til. Jeg ved så meget ikke lige, hvad der skete her. Udover at jeg troede, at min ledning den sad nede i stikdåsen. Men det var så ikke den. Det var så den ledning, der var til min iPad. Så jeg løb simpelthen tør på strøm. Så velkommen tilbage. Hej igen, og velkommen tilbage. Velkommen tilbage. Jeg tror bare, jeg putter to på her. Sådan der. Noget I ser overhovedet, at jeg puttede perler på noget af det? Eller hvad? Jeg ved ikke lige helt, hvor den gik i stå. Nu laver min telefon ballade. Det må du godt lige stoppe med. Sådan der. Nå, godt nok, I fik det med perlerne her. Super. Hvor mere, hvor meget jeg skulle nå at lige lave om igen. Men hvor er det bare typisk sådan noget. Jeg hørte ikke, hvad I sagde, eller jeg ved ikke, om I hørte, hvad jeg sagde lige før, men jeg troede, jeg prøvede det rigtige stik til stikdåsen. Men det var det ikke. Det var så lige den til min iPad. Min iPad står her ved siden af mig, og ikke foran mig, så den kan slet ikke nå ledningen. Ja, det er bare typisk mig. Hvor røg nu den anden hen? Nå, jeg tager en ny. Jo, der er den. Sådan der. Kører vi den over her? Så kører vi den lige herop. Jeg havde glemt at køre den rundt om her.
Vi tager den lige tilbage her og kører ind under her. Det er bare mere for at lave en lukning hver eneste gang. Sådan så patterne ikke ligger og kører rundt omkring i det hele her. Så tror jeg, jeg kører den her herop, hvor der er perler i forvejen. Sådan der. Og så lukker jeg lige den her af. Sådan der. Godt. Sådan der. Så langt, så godt. Men det ville altså være pænest, hvis det var, man havde nogle flere store perler på, så man rigtig kunne se den. Men sådan kom vores stjerne altså til at se ud. Hvad kan sagtens lægge flere? Holder lige en perle med ned. Man kan sagtens stadig lave nogle flere ting, hvor det er, man for eksempel kan køre hen over her og ja, hen over der, og hen over her, og hen over der. Jeg kan lige prøve at vise dig, hvordan jeg mener. Altså køn hen over her. Sådan der. Og så tage den der, og sige her. Sådan tager den på. En, og så nummer to. En, og nummer to der. Sådan der. Og så en, og nummer to der. Sådan der. Og så tager vi den her på her. En og så nummer to her. En og nummer to der. En og nummer to her. Vi skal også have det til at se pænt ud på den anden side jo. Det kan kun være på den ene side. Man skal kunne se stjernen fra alle sider jo. Sådan der. Der skal vi have den herfra. Der. Så 1, 2. Sådan kan man også gøre det. Og så bare lægge nogle, som sagt, store perler ind i stedet for. Lige her. Så er det 1, 2 der. Og 1, 2 der. Så tror jeg, vi har været alle vejen rundt. 1, 2 der, ja. Så har vi været dem alle sammen rundt. Og bare se, det danner så også en stjerne herinde. Det er duit, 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 duit. Og det skulle du gerne også gøre herinde. Sådan lyder her sådan. Dut, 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 dut. Så. Så skal vi have puttet den her på. Jeg skal lige mærke, hvor den var henne. Der. Nej. Af for pokker. Jeg skal ikke finde den der dut der mere. Nå. Så tager vi bare, hvor det ser pænest ud. Det gør det der. Og så tager vi bare den her. Kan vi lige finde ud af, hvor langt op vi skal have den. Vi tager den her. Bukker vi den ned. Så tror jeg lige, jeg skal bruge den her, fordi den var altså noget strammer. Bukker vi lige bagom den der. Så jeg kan få den med her. Kan vi sgu ikke med den her. Sådan der. Og lige stikke den ind igennem sådan her.
Bare lige sådan, så vi er sikre på, at den holder fast på selve holderen her. Hov. Sådan der. Ja, ja, ja. Jeg er godt nok spændt på at se, om den vil holde. Jeg ved så ikke bare ikke lige, hvordan man får den hægt ind i midten her, måske. Sådan der, måske. Ja, ja, se. Er lige god hjælp her. Ja, ja. Næsten. I må selv lige finde ud af, hvordan den skal sidde, fordi det ved jeg nu godt ikke her. Det kunne også godt bare være, at jeg skulle lave den lidt mere stabil her foran. Prøv lige at spænde den fast. Hvor så den cirka lige? Det gør den cirka der, tror jeg. Jeg prøver lige at mase den sammen her. Ah, det var meget bedre. Se. Nu står den. Woohoo! Ej, hvor er vi gode. Den er ikke så smuk, men vi fik lavet en topstjerne. Hvad siger I så? Havde I regnet med det? Jeg havde ikke. Sådan der. Tror du, det hjælper, når den sidder på træets top? Det ved jeg ikke. Det bliver ikke på mit træ top, fordi jeg får ikke noget juletræ. Jeg tør simpelthen ikke, når jeg har en lille killing og to meget nysgerrige hunde. Så tør jeg ikke have kransræ. Men jeg giver den gerne til nogen, der måske gerne vil have den. Det kan være, nogle af mine kursister vil have den, der kommer her i weekenden. Nå, jeg trykker dem her sammen, og så må de selv rette dem her til her. Sådan der. Og det kunne man også bare sætte den på bordet, sådan der. Så. Yes, yes. Nu er den der. Så de damer, nu kan jeg godt nok heller ikke mere nu. Nu har vi også været i gang i 2 timer. Og jeg er helt færdig. Men klister eventuelt nogle perler på, eller sy flere perler på, eller gør et eller andet sjov. Man kan selv om, hvordan man vil lave det. Det er jo bare at prøve sig frem. Det har jeg lige gjort. Men en god idé, det er lige at tegne stjernen først. Så man er sikker på, at man har nogenlunde styr på det. Fordi det havde jeg sgu ikke. Det må jeg aldrig gøre. Og hvis Heidi så ser først med nu. Nej, det var ikke Heidi. Det var Rikke. Jeg skal lige finde hende her. Rikke Boy. B-O-I-E. Hvis du ser med nu, så skal du lige være sød og sende mig din adresse. Fordi du har vundet den her søde lille stjerne her. Og pusse det så lige af stjerne i dag, var. Den havde jeg da tænkt godt efter. Nej, jeg havde ikke. Det var tilfældigt. Jeg tykkede bare ned i posen og tog i. Så det var rigtig godt. Så tillykke, Rikke. Så vil jeg sige,
Tusind tak alle sammen, fordi I kiggede med. Det var så hyggeligt, som det plejer at være. I nogle skøre skider alle sammen, men hold kæft, hvor I er dejlige. Anna. Og husk nu, altså nu kommer den her på YouTube. Og hvis du ikke allerede abonnerer på min YouTube-kanal, så må I meget gerne gå ned og lige trykke på abonnere. Det er ikke, fordi I skal have et abonnement hos mig, fordi du betaler ikke noget. Det er gratis. Og så kan I lige trykke på klokken ved siden af. Og så får I en notifikation for hver gang, jeg lægger en film op. Altså, I får en besked, hver gang jeg lægger noget op. Men husk, der er tre muligheder. Der er, at man ikke... Altså, man trykker på... hvad hedder det? Klokken. Men så er der ikke nederst, hvor det er, man følger. Eller får besked. Hvis du har den i midten, så får du det en gang imellem. Og hvis du trykker øverst oppe, så får du hele tiden. Jeg mener, det sådan der. Så husk at abonnere. Og ellers, pas godt på jer selv. Og pas godt på dig selv. For der er ikke andre, der gør det. Ha' det godt. Vi ses. Hej hej.